Hvad sker der bag ved Aktiv Super i denne tid? Håndværkerne har gået der i lang tid. Skal vejen lukkes eller hvad? Børge Sørensen har spurgt formand for teknisk forvaltning, Finn Hellum. Ja, vi står heroppe med Finn Hellum, for vi vil gerne have lidt reg på, hvad der foregår her. Mange mennesker har spurgt mig. Nogen fortalte mig, at vejen skulle lukkes, og det nægtede jeg tro på. Jeg spurgte en håndværker en dag, hvad der foregår her. Det var før jeg kunne begynde at se asfalten her. Hvad sker der egentlig her, Finn? Jamen, vi skal have lavet om på området her, sådan at vi får reguleret trafikken noget mere, sådan at lastbiltrafikken med varekørsel, som kører ind til forretningen, og så personbiltrafikken og de gående bliver skilt noget mere af. Så det er det, der ligesom er formålet med det her, at der bliver lavet sådan et plateau her, så man parkerer over på den side derovre, og varebilerne kører kun herinde ved forretningerne. Og så bliver det ligesom lavet det der plateau der med fliser her, der er hævet op, så man så kan gå over med indkøbsvogn og så gå over til forretningen. Og så når man så kører på vejen her, enten udefra eller ind her, så de her kantsten her, altså det er lidt højt plateau, det gør jo så, at man ligesom sætter farten ned, at man ikke får sådan nogle hurtig kørsel igennem her. Der har også været lidt problem med fortorvet herover, det har også lastbiler har kørt herover. Ja, de har kørt ind på fortorvet. Ja, og fliserne har blevet ødelagt af det og så videre. Ja. Så der kommer så en høj kantsten nu, det afholder dem nok fra at køre op over kanten der. Men, ja, det går over dækkene jo. Ja, det gør det jo. Men når nu det bliver areal over ved forretningen bliver reserveret til varekørsel, så regner vi med, at så kan det fungere. Jeg tænkte på... Så er der henne ved enden derhen, ja. Indkørslen direkte fra Rosenhallen, så ind på vejen her, den bliver også sænket ned, så den kommer i samme niveau som gaden ude i Rosenhallen. Fordi der har også været noget med, når lastbilerne kommer og drejer rundt der, de kunne ødelægge de der brosten og det der belæggende, der ligger derude. Fordi det er hårdt med de der tunge lastbiler, der kommer og drejer rundt. Så det bliver også fikset på den måde. Finn, jeg tænker på, nu stopper vi med parkeringen over ved Etika. Hvad med invalidepladser? Jamen, der bliver lavet nogle pladser her, lige så tæt ved som muligt her med det her hævede plateau her. Så der bliver reserveret nogle pladser herover, så man skal gå så kort som muligt. Ja. Så det bliver også nemt for folk i kørestol? Ja, det gør det her. Jeg kan huske for en del år siden, jeg kan ikke huske hvordan, der lavede vi to en udsendelse netop om det her, hvor jeg spurgte dig, var det ikke en idé at nedlægge parkeringspladserne? Og der svarede du, jo, det ville vi også gerne med, men vi har ingen penge til det. Ja. Nu har I så fundet penge, eller har I en sponsor på? Nej, det kan man godt sige, fordi at det er jo, vi er jo fælles om det, ejendomsselskabet og så kommunen. Altså ejendomsselskabet er jo det derinde ved forretningen, og kommunen ejer vejen og parkeringspladsen. Så det er jo et fællesskab, at det er ejendomsselskabet og så kommunen, der betaler og deler udgifterne til det. Og vi har jo egentlig haft penge til det nogle år, men har ikke ligesom kunne finde den løsning, der skulle være enighed om, hvordan det skulle løses, men det har vi så nu. Nu sagde du før, at der blev ingen parkering over ved Etika mere, det er vi enige om. Hvordan folk er dovne, og særligt bilisterne er dovne, ja. Hvordan vil du håndhæve det forbud? Jamen, det er jo ikke mig, der skal håndhæve det. Det er jo politiet, der skal det. Ja. Og jamen det ved jeg ikke. Altså, der er jo ikke, der bliver ikke mærket nogen båser op og så videre. Og, så jeg ved ikke. Jeg håber, at folk, de finder ud af det. Folk vil respektere. Ja. Ja. Og nu bliver det også, det bliver meget, meget behageligt, meget nemt at komme over med indkøbsvognen til Etika. Det skulle ikke være det store problem. Nej, det tror jeg heller ikke. Nej. Finn, hvem har projekteret det her flotte anlæg? Jamen det har vores ingeniør over på kommunen. Nå, det er I selv projekteret? Ja. Ja. Jeg tænkte på, hvor meget koster det sådan cirka at lave det her? Jamen, jeg vil tro, det løber op i omkring 1 million kroner. Nå. Og få alt det hele lavet. Og få det hele lavet? Ja. Finn, jeg synes, det er ligesom, der er linjer her.
der minder lidt om, lige på Lindøallene, altså over for biblioteket, hvor de der steder, der går ud. Ja. Skal der være en sammenhæng mellem det, eller er der en sammenhæng mellem det? Jo, men det er jo ligesom den idé, der ligesom er brændt videre for, at gøre det nogenlunde ensartet, sådan at der ikke er for meget flimmer med forskellige belægninger, forskellige steder og så videre. Det er det, der er ideen med det. Ja. Men vi håber på, at vi får gode ordning i forhold til det i hvert fald. Et godt anlæg til synligheden. Det bliver et godt anlæg. Ja. Så hvornår er det færdigt? Ja, det ved jeg. Jeg kender ikke lige deadline for, hvornår det skal være færdigt. Om et par uger, godt og vel, er arbejdet færdigt. Og så skulle vi gerne se et område, der både er smukt og som virker.